Okay, så jeg vil i den her video bevise gitterformlen, og til at gøre det, vil jeg benytte mig af en interaktivitet i GeoGebra, som vi har fået givet af vores lærer, som er rigtig god til ligesom at illustrere princippet bag gitterformlen. Først vil jeg skrive gitterformlen op, så vi ligesom ved, hvad det er, vi ligesom skal udlede. Og jeg ved, at den hedder d gange med sinus til en vinkel, som vi i det her tilfælde kalder theta, er lige med n gange med bølgelængden. En eller anden bestemt bølgelængde. Og for ligesom at hjælpe os på vej, kigger vi på den her interaktivitet i GeoGebra. Jeg har indstillet d, som altså er den afstand, der er imellem spalteåbningerne. Den har jeg sat til 5, og jeg har sat bølgelængden til at være lige med 3,4. Det vil sige, at hver bølgelængde en bølge ligesom bevæger sig, det svarer til 3,4. Men det seje ved det her, det er, hvis vi kigger på lys. Hvis vi siger, at de her 4 streger, som er her til venstre for den sorte markerede, det er det, der skal forestille at være et gitter, der er lyset markeret med de her 4 parallelle streger. Og hvis vi kigger fra venstre mod højre, så bevæger lyset sig altså imod gitteret, imod højre. Men det seje er, at lys det kan betragtes som bølger. Og når de rammer de her spalter her, den her spalteåbning her og her, så vil de blive bredt ud som sådan nogle cirkelbuer, hvilket vi ser her, at lyset kan betragtes som bølger. Så når det bliver sendt igennem, så vil de altså bevæge sig på den her meget specifikke måde og danne de her bølger. Og vi kan se på udgangspunktet her, at de 2 små cirkelbuer her, det er dem, der har bølgelængde 1, og den stiplede er den, der har bølgelængde 2. Altså det vil sige, at den yderste her er en bølgelængde større end de 2 andre. De her bølger vil på et eller andet tidspunkt møde hinanden, og hvis bølgerne de rammer hinanden i henholdsvis bølgetop og bølgetop, eller bølgedal og bølgedal, vil der forekomme konstruktiv interferens. Men det cool ved det her forsøg, det er, at når man sender lys igennem de her spalteåbninger her, så vil man kunne, hvis vi forestiller os, at vi har en væg hernede, så vil man kunne se, hvordan lyset, når de bliver sendt igennem de her spalteåbninger, hvordan de vil blive afbøjet. Altså man vil på ens væg hernede få en række af forskellige lyspletter, alt efter hvilken afbøjningsvinkel de har. Og som alle de her pletter her, som er placeret hver forskellige steder, har hver deres afbøjningsvinkel, og det er altså ligesom den, der afgør hvilken orden lyspletten ude på væggen er. Det vil altså sige, at der hele vejen ud til de her forskellige pletter vil være en form for konstruktiv interferens. Men hvis vi kigger nærmere på første ordens her, det er den her linje, der går her, der betegner første ordens lyspletten, dens retning, så vil den bølge have flyttet sig en bølgelængde, hvorimod så vil den her bølge hernede have flyttet sig en bølgelængde, men hvorimod der på samme tid, så vil den bølge, der kommer ud her, lige præcis til det tidspunkt, ikke være en bølge igennem den her spalteåbning, og den vil så være vinkelret ind på den bølge her, der kom ud den første spalteåbning. Når den så har flyttet sig en bølgelængde mere, altså 2 bølgelængder i alt, det vil sige den stiplede herude, så vil den nye bølge, der er fremkommet her, stadig stå vinkelret ind på den anden bølge, som nu er 2 bølgelængder. Forskellen vil være hele den her bølgelængde, og det vil så skabe, at der vil komme en førsteordens lysplet ude på væggen. Det som vi ligesom vil forsøge er, lige zoomer ind her, det er, at vi vil ønsker at finde den vinkel
her, der hedder theta 1. Og 1-tallet, det betegner altså, at man kigger på vinklen imellem, altså imellem den afbøjningsvinkel, der er imellem 0. orden og 1. ordens. Hvis det har stået 2, så har man kigget fra 0. ordens til 2. ordens lysplet. Men det vil jeg fortælle om lige om lidt. Men som sagt, så ønsker vi at finde den vinkel, der er her imellem. Og vi benytter os af den trekantsberegning, som vi kender fra matematik. Fordi vi netop kender forskellige længder og vinkler i den her. Og som vi kan se her, så har vi en retvinklet trekant. Og den kommer til at spille en stor rolle i forhold til udledning af gitterformlen. Vi antager til at starte med, at den her theta 1 vinkel er den samme som den her vinkel. De er lige store, de to vinkler. Fordi vi netop har med to ensvinklede trekanter at gøre. Vi har altså en trekant her og en trekant her. Og vi antager, at de er ensvinklede, eller det ved vi, at de er. De små trekanter har hver især en vinkel på 90 grader, og derfor vil de her 2 grader, eller vinkler, også være lige store. Og for at ligesom at finde frem til gitterformen, så ved vi, at vi har den her vinkel her, og vi kender den længden af den modstående katete, hvilket er et bølgelængde ganget med, altså hvilken orden vi har med at gøre. Det er det n i vores ligning herover står for, det er hvilken orden vi kigger på. Den kender vi, og vi kender d, som er vores gitterkonstant, som vi i det her tilfælde har sat til 5. Det vi så vil finde ud af er, eller det vi så kan udlede nu er, at vi kan sige sinus, gør lige noget andet, der er lidt smartere, sinus til den her vinkel, som i det her tilfælde er første ordens. Der ved vi, at via trekantsberegning, at vi kan sige n gange l, altså orden gange med bølgelængden, og vi har at gøre med første orden, så vi kan n vil altid være et helt tal, og i det her tilfælde er det 1, fordi vi har med første orden lyspletten at gøre. Så kan vi indsætte d der. Så vil vi så isolere det, eller vi vil fjerne d over fra højre side af lighedstegnet og flytte over til den her vej, så det gør vi ved at gange med d på begge sider. Derfor får vi d gange med den her. Og jeg kopierer bare lige det her. Sådan der. Sinus til det der er lige 1 gange med bølgelængden heroppe. Sådan der. Det her et-tal symboliserer altså hvilken orden vi har med at gøre. Og vi ønsker ligesom at udlede os frem til den her op, og det her et-tal kunne lige så godt have været 2-tal, hvis vi ville kigge på anden ordens. Og anden ordens ville vi kunne have fundet, hvis vi havde gjort gitterkonstant. Skal jeg lige sådan her. Hvis vi gjorde sådan her, så vil der lige pludselig komme en anden ordens lysplet, og der vil man så, hvis man erstattede det et-tal her med et 2-tal, så vil man så kunne finde den vinkel, der er fra 0 ordens lyspletten ud til 18 ordens lyspletten. På samme måde som vi lige har fundet vinklen mellem 0 ordens og 1. orden. Så n vil altid være et helt tal, alt efter hvilken orden du kigger på. Jeg har hermed givet en forklaring på, hvordan man kan udlede gitterformlen ud fra den her interaktivitet.